Tyrmer er en sammenslutning af tre virksomheder. Valkø, Klub og Det Gamle Tyrmer. Tyrmer er fra 1898 og udmærkede sig ved at være den første virksomhed, der udtog patent på gevindværktøj. Altså, vi overtog jo en virksomhed, som var meget fragmenteret. Vi havde bygget via danske værktøj, Danish Tools havde bygget fabrikken op igen, men vi havde ikke de højteknologiske maskiner, vi har i dag, så vi måtte starte lidt fra scratch. Men for at samle hele gruppen, stod vi med en handelsvirksomhed, som var delt op i tre dele. Altså, vi havde en virksomhed, der hed Klub, vi havde en, der hed Val Valkø, vi havde Tyrmer, og så havde vi Danish Tools produkterne, og alt var brandet forskelligt, og med 18.000 varenummer og så en halv million produkter, enheder på lager, så kan der komme alt muligt forvirring og hvad hedder det, problemer i form af pakning, labels. Så det vi gjorde, det var, at vi skilte alt ad og sagde, hvordan bygger vi den perfekte virksomhed? Men det vi gjorde, det var, at vi satte os ned i et mødelokale, så lavede vi en aftale om, vi må kun gøre ting, der er perfekte. Hvis vi ikke har råd til at gøre ting, der er perfekte, så sætter vi det til at gøre det senere, når vi har råd, når vi har tjent penge til det. Og så gik vi simpelthen i gang med at bygge det perfekte system, og så hældte vi så alle data, vi havde, alle produkter, alt sammen ned i. Og på den måde blev vi jo så også enige med os selv om, at vi skulle beholde Tyrmer-navnet og slette alle de andre navne. Om der lå 18 eller 25 millioner på lager, det var for så vidt ligegyldigt. Værktøj er ikke ligesom bukser med svaj. Det går ikke af mode. Vi vil være det på vej tilbage. Men det vi ser, det er, at det kan godt være, at det ikke går af mode. Men vi kan i hvert fald se, at vi har ikke brug for så meget lager, fordi vi har så meget data nu. For eksempel er det sådan, at hvis man går på vores hjemmeside og har et login, nu er vi jo en producent, der handler til grossister, så derfor er det jo, alle kan bare ikke komme ind på vores mainframe. Men går du ind, så kan du se, hvad der er på lager. Men lageret er jo i dag styret af et Navision-system, som er sammenkoblet med et system, der hedder Slimstock. Og Slimstock går ind hele tiden og måler på forskellige parametre, vi så har bedt dem at sætte op. Og der kan vi jo se ting, som vi troede var fuldstændig ligegyldige at have liggende, kan der måske ligge for 500.000, 2 millioner kroner. Og vi kan faktisk se, at vi, det kan godt være, det ikke er med svej, men vi har altså faktisk til 35 års salg, eller vi har altså 10 års salg. Så ja, data er sindssygt vigtigt, og det kan godt være, at værktøj ikke går imod. Men derfor kan det også være, at man ikke skal have alt sit guld på lager.